Jeg hedder Rasmus, jeg er kaptajn, og så er jeg public affairs officer på OIR Hold 8. De danske soldater er jo hernede for at uddanne og træne irakerne, så de selv kan vedligeholde den her stabilitet og sikkerhed, de efterhånden er ved at få på plads. Mit job i det er jo at dokumentere og formidle, dels til de pårørende derhjemme, men også til en bredere offentlighed. Jeg mener, det er uhyre vigtigt, at vi derhjemme får fortalt historien om, hvad det er, de danske soldater går rundt og laver hernede. Vi er altså ikke i krig hernede, vi er hernede som et træningsbidrag, hvor vi bistår den irakiske regering i at uddanne deres soldater.